Som leder er du kulturbærer for dit team og for virksomheden. Ledelse begynder med dig, og det vil sige både din bevidste og din ubevidste kommunikation. Dine blinde vinkler. Det kræver særlige kompetencer ud over al din faglighed. Når du tilføjer mentale redskaber til din ledelsesværktøjskasse, oplever du at se klart igennem forandringer og når du skal træffe beslutninger. Du vil også opleve at få en bedre fornemmelse af mennesker omkring dig. Det hjælper dig, når du skal løfte teamets motivation og til at forebygge konflikter. I forløbet får du en række redskaber til netop dette og oplever belønningen ved, at teamet shiner. Og endeligt er du som leder også et menneske, der skal drage omsorg for din egen mentale balance. Det får du redskaber til igennem forløbet, inklusiv min app med et 8 ugers mentaltræningsprogram.